Jeg har her to dejlige unge damer. Nicolina og Anna. Og hvad laver I i dag? Ja. Og så spiller vi også bold. Okay. Og Nicolina, hvad laver I nu? Udover I står her, har I været til fest? Har I ikke det? Ja. Hvorhen? Det er min telt. Det er min telt, og teltet er på Anemonevej i Køge, og det er fordi der er... Vejfest. Hvor mange mennesker er der? Mange. Mange? Er der mange børn, eller mange voksne? Mange voksne. Mange voksne. Hvordan har voksne, de voksne det? Er de sjove og glade? De er kun glade. Det er kun glade. Er det rigtigt? Ja. Ja. Spiser de meget? Ja. Ja. Drikker de meget? Ja. Hvad med jer? Spiser I meget? Nej. Nej? Er det fordi I ikke tager det selv, eller er det fordi jeres forældre ikke give jeres mad? Det kan jeg ikke huske. Det kan jeg ikke huske? Nej. Men du har spist noget? Jeg har ikke spist så meget. Ikke spist så meget som normalt? Hvad? Som du plejer at spise? Jeg spiser heller ikke så meget. Okay. Anna, spiser du lige så meget som du plejer at spise? Lidt mindre. Da. Lidt mindre. Har det været sjovt? Ja. Hvorfor det? Fordi vi har leget. Leget. Hvad har I lavet? Hvad har I leget? Eller også lavet fangeleg. Fangeleg? Mm. Okay, inden for teltet eller uden for teltet? I har jo vist nok. Ja. Det er ja. Hvad nu? Skal I endnu og spise mere, eller hjemme? Nej, vi skal ind og tegne. Ind og tegne. Hvad tegner de? Tegner piger. Ja. Og du tegner navne? Jeg tegner